bryllupskompas. Vi skal ud på en rejse. En rejse ind i dit sind. En rejse helt ind i sindet. Når kompas er forbi, vil I høre mig sige, numen sas, numen sas. Og I vil være parat til at gå ud i jeres liv med fornyet energi i krop og sjæl. Sørg for, I sidder behageligt på jeres stol med fødderne solidt plantet i gulv. Så er I klar til den lille kompas. Vi starter med Marianne. Du er på en gård. Regnens dråber slår på ruden. Det er en kold vinteraften. Winnie og dig sidder i stuen og ser film. Mærk kontaktfladen mellem øjne og film. Men vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. Du ser Bjarne. Bjarne kommer hjem. Og der kommer Minnie. Han kommer ind i joggingtøj og morgenhår. Selvom han er træt og har tømmermænd, synes du, han er sød. Mærk kontaktfladen mellem Marianne og Minnie. En bajer hældes ned. Du bliver blød i dit knæ. En anden bajer hældes ned. Du bliver blød i dit eget knæ. Du er forelsket nu. Men vi skal længere. Vi skal helt ind i sindet. Du kom ind i din lille lejlighed. Men lejligheden var mørk og kold. Det var en ond lejlighed. Du ville ikke være der. Du ville hellere være på Rohaven 9. Mærk kontaktfladen mellem Marianne og Rohaven 9. Men huset var svagt. Det var et svagt hus, og køkkenet var gammelt. Ikke for HTH. Impentens motor knager og brager. Et skab falder ned, knuser din hånd. Et andet skab falder ned, knuser den anden hånd. Men nu kommer manden. Nu kommer manden med de gode køkkener, og manden han vil sælge et. Palle og Bjarne server banker, og et nyt køkken kommer til. Men vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. Nu er det jer begge to. Der ligger et lille hus. Her kan I hvile jer. I går ind i det lille sommerhus. Huset er varmt og hyggeligt. Det brændende træ knitter i ovnen. Spillene kommer på bordet. Terningerne rulles, og brikkerne flyttes. Det var mange stier. Minnie er ved at tabe. Der kommer brikkerne og skældsordene flyver gennem luften. Han banker i bordet nu. Mærk kontaktfladen mellem hånd og bord. Men vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. Huset der var svagt. Minnie i sit joggingtøj. Lejligheden der var ond. Nu er du bange. Men vi skal længere ind. Vi skal helt ind i sindet. Så er det Minnie. Bjarne og dig står i et skur. Det er et mørkt skur. Skummelt og røget. Nu kommer svigerfar. Nu kommer svigerfar med sin hvidvin. Det er nytårsaften, og han har festhatten på. Han er knalderstiv. Nu spørger du, må jeg gifte mig med din datter? Spørgsmålet rammer ham højt på hans kind. Lad kontaktfladen mellem spørgsmål og kind. Han er stærkt beruset, men svaret er ja. Minnie med sit joggingtøj. Svigerfar, der var stiv. Lejligheden, der var mørk og kold. Dine knæ er bløde. Nu er du bange. Men vi skal længere ind.
Vi skal helt ind i sindet. Tilbage til Marianne. Det er lørdag aften. Aftensmaden er lige blevet spist. Du kigger op. Ser Minnie kommer mod dig. Og Minnie han vil fri til dig. Et smil breder sig på dine læber. Han bukker sig ned. Knæet rammer gulvet. Mærk kontaktfladen mellem knæ og gulv. Spørgsmålet kommer. De kommer lige mod dig. De kommer lige mod dit ansigt. For jeg rammer dig hårdt i dit hjerte. Nu er du glad. Nu er du lykkelig. Men vi skal længere. Vi skal helt ind i sindet. Frieriet mod dit ansigt. Huset, der var varmt og hyggeligt. Sommerhuset, der var varmt og hyggeligt. Knæet, der ramte gulvet. Dine knæ er bløde. Dit hjerte er smeltet. Nu kommer Minnie. Nu kommer Minnie med de slidte joggenbukser. Og Minnie, han vil gifte sig. Nu men sas. Nu men sas. Den lille bryllupsgumbas er forbi, og I er nu parat til at gå ind i jeres ægteskab med fornyet energi i krop og sjæl.